Dette er en trailer, men pas på, for der kan ikke være så gode ting i den. Velkommen til Skrøns Jensen. På den kanal kommer der pauser og en masse andre ting. Jeg ved godt, det ligger en parodi, det er bare noget fucking lød. Jeg skal med i hverdagen. Okay, nu fortæller jeg det. Jeg vil lave en parodi og se jer. Der kommer nok ikke lige nu her, men næste gang så vil jeg lave nogle parodier på Skrøns Jensen. Håber det er en kanal for dig, og hvis du ikke gider, så gå væk og gå hen til Juvel og alt for kugleplader. Ses! Dit var drømmen.